At lære at lytte til sig selv kan ses som en øvelse imod et system, hvor mange af os har lært at tvivle på os selv og tro på os selv som mindre eller mere værd end andre. Som en modgift kan det at lære at lytte til sig selv forstås som et middel, der også er et mål i sig selv. At lytte er generativt. At lytte er at skabe. At lytte er at fremkalde. At lytte er også at blive til. Ved at lytte til sig selv, mener jeg ikke at blive fanget af sindets historier. Fortællingerne om, hvordan tingene virkelig er. Om hvem du virkelig er. Om hvad der er muligt og ikke er muligt. Jeg foreslår at være forsigtig med sådanne fortællinger. De er blot historier og synspunkter. At komme til at tro, at de fortællinger er uomtvisteligt sande, hæmmer ens evne til at lytte, til at føle empati, til at bekymre sig. Der er altid andre historier, andre måder at se på. Det jeg refererer til er en dybere lytning. En lytning til egen krop og behov, til sansninger og lyst, til nydelse og smerte, til åndedrættet og måske endda til en indre stilhed, der ligger bag tanke og følelse. At lytte til sig selv er en øvelse i at udvikle et blødt hjerte. Med et blødt hjerte mener jeg et hjerte, der er åbent for at blive påvirket. Et hjerte, der er i stand til at gå i stykker. Et hjerte, der er i stand til at mærke, når andre hjerter forsøger at nå det. Den dybere lytning, som jeg refererer til, står som et modstykke til en kultur og systemer, der kræver af os en kontrol over os selv, for at rette ind og blive hårdfør, at leve med det og komme videre, og ikke at blive sart eller blød. At tage sig sammen og tage kontrol over sine følelser, og dermed tage afstand fra kroppen og dens nuancer og behov, betragtes som en rationel reaktion, der placeres øverst i et hierarki, der undertrykker og usynliggør det eller dem, der skiller sig ud. Af frygt for at blive den eller dem, der skiller sig ud, lærer systemerne os at tvivle og dominere os selv, så vores hjerter gør os hårde. Den trang til kontrol og dominans eksisterer også i en mere subtil psykologisk forstand, som sind over krop, som overfladisk instrumentel rationalitet over ånd. Udøvelsen af kontrol over og afstandstagen til kroppen skaber en hårdhed, som er den eneste måde systemet, vi er født ind i, kan overleve. Imod dette system er det at lytte dybt en radikal handling. Fordi jeg ved, at jo bedre jeg er til at lytte dybt til mig selv, jo mere er jeg i stand til at lytte til andre, til deres behov og deres historier, deres synspunkter, til sammen at skabe revolutioner, både store og små. Dyb lytning skaber bløde og påvirkelige hjerter. Now, I would like to pose a question, and I hope that you can perhaps turn around to the person next to you and try to talk to each other about how it feels to be heard. Let's just take a few minutes to do that. So now that we've had our voices warmed up as well,
I will continue with another text, which is in Danish as well. I bogen Sound System, The Political Power of Music, undersøger musiker og forfatter Dave Randall, hvad der gør musik så effektfuld i forbindelse med politiske og sociale forandringer. Her fremhæver han blandt andet en lærdom, som mange af os, der spiller musik, kan relatere til. Nemlig at centralt for musikere er god kommunikation. Og god kommunikation er afhængig dels af evnen til at høre hinanden, men også af en forpligtelse til at lytte. Den ene del, evnen til at høre hinanden, er i høj grad et spørgsmål om teknik. For musikere involverer det placering af højtalere, akustiske forhold og lydniveauer, der er relative til hinanden. Hvis et instrument overdøver andre, skal det skrues ned. Kan I høre mig? Den anden del, forpligtelsen til at lytte, er både en beslutning, som hver enkelt må træffe, men også en færdighed, som skal udvikles. Denne færdighed, at lytte, kræver en løbende personlig indsats. Hvor succesfuld hver musiker er til at lytte, vil påvirke alle i bandet. De egenskaber, som man kan argumentere for, gør et band til et godt band, er nogle af de samme kvaliteter i mindre skala, som giver gode menneskelige relationer generelt. At høre, lytte, god kommunikation, ærlighed. Skabelonen for, hvordan man laver god musik med hinanden, hjælper os til at tænke over de kvaliteter, der gør samfundet som helhed bedre. Kan du høre hver af de stemmer, der udgør dit samfund? Og lytter du? Hvad sker der, hvis vi rammesætter lytning som et spørgsmål om værtskab? Ved at lytte som vært, inviterer vi det hørte til at blive en del af os, hvor vi giver det plads til, at det hørte kan være, som det er, hvor vi frasiger os vores eget projekt og egne mål, måske blot for en stund, for at lytte med det andet. Jeg har tidligere oplevet, at det at lytte som vært kan udløse en række forskellige følelsesmæssige reaktioner hos de involverede. Lige fra intimitet og akavethed, til usikkerhed og tvivl, til latter og solidaritet. Jeg forstår, at det er disse reaktioner, at der findes et forandringspotentiale. Som lyttende vært går jeg fra kun at høre til gennem mit følelsesmæssige engagement at tilhøre og måske endda blive til det hørte. Om ikke andet, så blot for en stund. Jeg tror, at oplevelsen af denne form for lytning som vært kan gøre os i stand til at udvikle vores følelse af involvering og forbundethed, fordi det også kræver af lytteren en bevidsthed om sig selv og sin egen position. En vilje til følsomhed og sensitivitet, der kan udspringe fra værtsrollen, og en dyrkning af en følelse af tilhørsforhold til det hørte.
I mit arbejde forstår jeg disse aspekter som centrale elementer i udviklingen af den måde, vi lytter. En lytning, der baserer sig på, hvorvidt følelsen af at blive hørt er til stede. En følelse, som kan være svær at forklare med ord, men dog stadig er genkendelig for de fleste. Som en tilføjet bonus ved at dyrke følelsen af at blive hørt, øges også vores følsomhed over for, hvad det vil sige ikke at blive hørt. Gennem den indsats, det kræver at skabe følelsen af at blive hørt, skitseres også vores individuelle begrænsninger i vores evne, kapacitet og vilje til at lytte. Denne proces påpeger den effekt, som vores egen selvopfattelse har på det, vi hører, og opfordrer os til at udvikle en opmærksomhed på den position, vi lytter fra. Den position vil aldrig være objektiv, men i stedet være dybt farvet af andres og vores egne fortællinger, og af fornemmelser, som vi er mere eller mindre bevidste om. Samtidig er positioner og situationer relative, kontekstuelle og foranderlige, hvilket blot giver endnu større grund til at være opmærksom. Lytning og følelsen af at blive hørt er organiske elementer i det hele, som vi er viklet ind i. Mens en generel og udelukkende positiv forståelse af lytningen er, at den gør os i stand til at lære, forstå og skabe empati, kan lytningen også ske ud fra en vanetænkning, der lytter efter velkendte strukturer, kategorier og normer, som baserer sig på en genkendelse af visse aspekter og effektivt udelukkende og ignorerer andre. En lytning, der kun rigtigt hører, hvad den i forvejen forventer at høre. Dette fremkalder et spørgsmål, som vi kan tale om. Hvilke normer står i vejen for lytningen? Og hvad sker der, hvis vi tager denne nyfundne definition af lytning, som værende en type lytning, der er baseret på følelsen af at blive hørt, og retter mod systemer og strukturer, som vi lever under? Hvad sker der, når vi finder ud af, at de strukturer og systemer, vi lever under, fejler i deres lytning? Eller når vi finder ud af, at de systemer er designet efter, at nogle stemmer tillægges mere værdi end andre? Hvad gør vi, når vi indser, at systemerne aldrig har haft i sinde at lytte? Jeg interesserer mig for, hvordan lytningen til sig selv og til hinanden, og det at efterstræbe følelsen af at blive hørt, i en kontinuerligt og foranderlig og intersektionel kontekst. Hvordan det skaber fundament for et engagement i at løfte hinandens stemmer op. Ved at lytte som vært, står jeg ved siden af det hørte, og med et blødt hjerte kan jeg engagere min stemme med udgangspunkt i det hørte. Her kan vi finde inspiration i forsker Lisbeth Liparis ord, når hun beskriver den lyttende vært. Jeg behøver ikke at oversætte dine ord til velkendte kategorier eller idéer. Jeg behøver ikke at føle, hvad du føler, eller vide, hvordan det føles at være dig. Det jeg skal gøre, er at stå i nærheden af din smerte.
at stå sammen med dig, lige ved siden af dig, fuldt ud til stede med dit igangværende udtryk. And if you're ready for another question to talk to your neighbor about, I would like to take a few minutes to discuss with each other who needs to listen. Let's just take a few minutes to do that. So this is nothing
Nothing at all. Just one word after the other. Not music. It's just me writing these words, hoping to describe that which made the needle move in the first place. When I read the words aloud in front of others, the words become sounds, and when those sounds break off their origin and float into the room, diffusing from their source in a manifold of ways, along the walls, reaching the back wall of the room, and reflecting back, bouncing between the things and bodies of those who are here. The words I say returns to me from you, and I am reformed in your reflection. This invisible force of what was said linger around, perhaps only for a short while, and then dissipates. But what remains with us after is that which permeated the skin, bounces around inside each of our heart's chambers, and is eventually soaked up, leaving droplets and puddles that stays, as the remnants of the sounded words continues to occupy, forming sensations and unrest. Listening to the body remembers the experience of hearing the words, how it felt when they reached us. The words from a voice, as it becomes a real sound, causes vibration. We can feel it if we stand close to each other. And when the vibrations are intensified, amplified, and echoed by more bodies and voices, they might become a flood. It no longer dissipates. Instead, the pressure and insistency rise and resonates in me, changes me. On a molecular level, I am reformed. I hesitate. You look at me with an understanding gaze. I sense the many layers of voices, some trembling more than others. And all the voices that are not here, but somewhere else, reverberates across thousands of miles. Listening to me, listening to them with a soft heart. I begin to hear myself and my heart's temper. And I decide to join them. Louder, louder, say it more.
We form one body with one gigantic voice. We move through the streets, and in between we breathe and share a bottle of water, then do it again. Listening first to sympathetic resonances, we come out of our silence. We lend to each other the power to speak up and the hearts and ears to hear. Thank you.